Mm. Jag vet inte vad jag ska fråga. Hvad hedder du? Vänta lite. Hvem er du? Är den här igång? Nej, det är den ju inte. Det kanske vi skulle sätta igång den också. Ska vi börja med någon sorts sån här standardpresentation? Vad heter du? Var kommer du ifrån? Kan du berätta lite om... Nej! Nej, jag tryckte ju på fel. Så. Det är ju där man ska trycka. Ja. Kan du börja med att bara berätta lite om... Vem är du? Ja, altså jeg hedder Sten og er opvokset her nord for det sted, jeg bor nu. Min far var skolelærer, og meget tidligt i mit liv begyndte jeg at interessere mig for historie. Da jeg var 13-14 år, der begyndte jeg at lave flinteøkser, pilespidser, lave fælder, alt som der havde med fangst at gøre. Og så blev jeg ansat på noget, der hed Historisk Arkæologisk Forsøgscenter i Lejre, hvor jeg var stenalderdrengen Sten til folks store fornøjelse, fordi de troede, det var for sjov, men jeg hedder jo Sten. Så jeg tænkte, jeg vil være arkæolog, og startede også med at læse arkæologi. Det gik ikke så godt, for man skulle læse alt for meget. Så læste jeg naturvidenskab på RUC, Roskilde Universitet. Det gik heller ikke så godt, fordi der var så meget gruppearbejde. Det var heller ikke noget for mig. Og i mellemtiden, jeg arbejdede jo stadigvæk ude i Historisk Arkæologisk Forsøgscenter i Lejre med alle mulige gamle håndværk. Der kom flere og flere håndværk til. Jeg arbejdede med skingarvning og begyndte at flætte, slå ræb, pløje med okser, lave husholdning, for man gjorde det i stenalder, vikingetid og 1700-tallet. Og jeg begyndte så også at flette, og jeg fandt ud af, at det var altså meget bedre for mine fingre end at slå flint. For jeg havde en lovende karriere som guitarist, og at slå flint og have sår på fingrene og spille guitar er en dårlig kombi. Så jeg tænkte, det der med at flette og skære skeer, jeg tror, at jeg vil gå lidt videre med det. Så jeg flettede min første kurve tilbage i 79, 79 må det hedde. Og den var ikke pæn. Det lå ikke ligesom i kortene, at jeg skulle gå videre med det. Den var forfærdelig. Jeg kunne slet ikke have den med ind. Jeg lagde den ud i haven, så boede ænderne i den. Men så tænkte jeg prøver lige igen, og så gik det egentlig bedre og bedre. Og samtidig i Danmark, der steg interessen for gamle håndværk. Vi er nu op i 80'erne. Så folk begynder at spørge, ej, kan vi ikke lære det? Kan du ikke komme og holde kursus? Og det gjorde jeg så. De første kurser, jeg holdt, det var i en blanding af, ja, på dansk hedder det husflid. Kom og lav din egen kniv, skær din egen ske og flet din egen kurve. Og der kom måske 12 mennesker, og 2 ville flette kurve, og resten ville lave skeer og lave noget andet. Men så næste år, så var der flere, der ville lave kurve, og tredje år, der var der bare kurve. Men dengang kunne man ikke få pil, altså jeg vidste ikke rigtig noget, så vi kørte ned i mosen, der ligger hernede ved Ringsted, og så klippede vi pil og tog med hjem i sløjtsalen, og så flettede man kurve. Og så senere så begyndte en af mine naboer kom til mig og sagde, jamen jeg sælger der pil. Han havde dyrket pil i mange år, men han anede ikke, hvor han skulle sælge det, så han havde lader fulde af pil. Så begyndte jeg at købe pil, så begyndte jeg at dyrke pil, og så op gennem 80'erne og 90'erne, så tog det bare, jeg vil ikke sige overhånd, men siden, ja hvad bliver det, 95 har jeg ikke lavet andet end flette. Holde kurser, flette på bestilling til alle mulige mennesker, private institutioner, teater, fjernsyn, ja, rigtig meget en produktion, men det meste af min indtægt er simpelthen at holde kurser, fordi der er så mange, som gerne vil lære at flette, så jeg behøver ikke lave andet. Og her, hvor vi sidder nu, er mit kursussted, hvor eleverne kan komme, og de kan bo her, eller de kan komme bare en dag og køre frem og tilbage, som vi nu arrangerer det. Og nu er der lige helt vildt mange kurve. Jeg samler på kurve. Meget tidligt begyndte jeg bare at samle på kurve. Når jeg så en gammel kurve, så tænkte jeg, hvordan bliver den bygget op? For jeg har aldrig lært det af nogen selv, faktisk. Jeg har bare kigget på kurve, kigget på opskrifter og fundet ud af, okay, det må være sådan, man gør. Der gik mange år, før jeg mødte en gammel kurvemager, som viste mig nogle tricks, og jeg tænkte, hold da op, hvis jeg havde vidst det fra starten, så kunne jeg have sparet meget tid. Men jeg begyndte at interessere mig for gamle kurve, og det hang jo også sammen med min interesse for historie. Min ældste kurve er nede i det andet hus. Den er fra 1840 faktisk, men her bagved står der mange kurve fra 1880'erne, tror jeg, den her kurve er fra. Og dem har jeg flere af.
De holder jo, hvis folk passer på dem, så holder de jo let de der 100-150 år. Det var egentlig min plan, at jeg kunne lave et museum, men det kræver ufattelig meget plads. Lige nu, jeg tror, jeg har 50 kurve herude, men jeg har jo 600-700 kurve fordelt rundt omkring på 2 huse, på lofter, alle steder. Så det bliver måske til et digitalt museum, hvis det bliver til noget. Vi er faktisk i gang med at fotografere. Alle de kurve, der står her, de er fotograferet. Så kan jeg efterhånden få puttet dem op og få lavet en tekst til dem, fordi at mange af kurvene, det er kun mig, der ved, hvad det er. Fordi jeg har købt dem af nogen, som vidste, at jamen, det har min farfar lavet, eller den har jeg købt på et loppis. Så der vil komme en tekst til. Men det er et ret stort arbejde, hvis man skal igennem alle kurvene og fotografere dem. Det er mest pil, jeg har med at gøre, men jeg har også enkelte kurve i granrod, næver, bjørknæver, lidt spånkurve og nogle rodkurve, brotkordier også. Og så har jeg lidt af mine elevers kurve og lidt af mine egne kurve. Men det er ikke så mange af mine egne kurve, der er her, for de fleste kurver, jeg laver, det er jo til salg. Det er fordi, jeg får en bestilling, og så nogle gange når jeg ikke engang at få fotograferet den, så kommer den ud igen. Så det er mest gamle kurve, der står her. Historiske kurve, som har en historie. Folk er blevet flittige til at komme med kurve til mig, eller sende mig et billede, hvis de er på et loppemarked eller på et museum eller et eller andet, så får jeg et billede. Skal jeg købe den? Den koster så meget, og så siger jeg nogle gange ja eller nej, eller hvor mange orm er der i det. Det er tit, når man får gamle ting ind, som for det stykke træ her, der er der ormehuller i, eller mask, eller borebiller. Og så bliver jeg nødt til lige at give dem enten noget insektpulver, eller også så bliver de simpelthen kasseret. En gang om året, hvis det er rigtig frostvejr, så er jeg faktisk alle kurvene udenfor i sne og frost. Og så tager jeg dem en af gang og kigger, er de gode nok til at komme tilbage igen, eller skal de stå ude? Derfor står der nogen ude i baggrunden i haven, de står bare og komposterer. Det er jo fint nok, det går den vej det er. Vi känner ju dig som en väl anlitad kursledare. Men hur mycket kurser har du? Blir du inte trött på själva kursmomentet? Är det egentligen korgarna du är förtjust i, eller hur ser det? Altså, jeg bliver ikke træt af det. Jeg rejser vældig meget, jeg elsker at rejse, og jeg glæder mig altid til kurserne. Jeg kan vældig godt lide at formidle, altså forklare folk, sådan gør man på en enkel måde. Faktisk ikke kun med kurve, men også andre ting. Jeg var matematiklærer og musiklærer engang, og jeg kan godt lide at sætte nogle problemer op og forklare dem, sådan, så folk kan forstå det. Det kan jeg virkelig godt lide. Og det, jeg synes, jeg får så meget ud af at holde kurser og møder elever, mere eller mindre talentfulde. Nogle er der kun én gang om året, og andre de kommer igen og igen, fordi de virkelig gerne vil lære det. Det er en kæmpe fornøjelse for mig. Du håller ju mycket kurser för andra. Ja. Men du sa innan att du har inte direkt gått några kurser, utan du har lärt dig den långa vägen. Ja. Är det verkligen något du kan rekommendera? Ja, det kan jeg egentlig godt. Ikke hvis man vil spare tid, så skal man opsøge en lærer. Og der gik, jeg ved ikke hvor mange år der gik, før jeg mødte en enkelt englænder, som jo fletter på en traditionel måde. Det er jo sådan lidt kulturbestemt, altså i Spanien fletter man på en måde, i Frankrig på en anden måde, i England på en tredje måde, og heroppe fletter vi måske på en blandingsmåde. Men jeg har aldrig været på et enkelt, 2-3 kurser hos en englænder, Colin Mansop, som var min guru, om man så må sige, som desværre død nu. Han kunne rigtig, rigtig meget. Han kom i lære, da han var 15 år, og han fik ikke lov at lave kanter, før han var 17 år. Og han arbejdede så med inden for det felt, han døde, da han var 80, tror jeg. Så han har flettet i rigtig mange år. Og alligevel er der teknikker, som han aldrig har flettet, som jeg fletter rigtig meget. Men det är inte tradition i England. Där fletar man på en måde. Vi kan komma tillbaka till lite olika tekniker sen. Men det här med kurser kan jag inte riktigt släppa. I Sverige ser det ut så som att man kan gå helgkurser. Det är väl mycket studieförbund, hemslöjdsföreningar, hushållningssällskap kanske. Ja. Men det finns ingen längre kursutbildning i Sverige. Man kan ju gå på det här lärlingsprogrammet som jag vet att det går nu första någonsin. Men hur ser det ut i Danmark? Ja, det ser meget sort ud. Vi har slet ikke nogen tradition siden 60-årene for at komme i lære som kurvemager, og det kommer der heller aldrig. Altså Danmark er virkelig et sort hul, når det gælder at tage vare på gamle håndværk. Der ser vi herovre i Sverige som et lysende eksempel på, hvordan man kan. I har jo det der, hedder det, Institut for Yrkeshåndværk, hvor man har lærlinge i forskellige håndværk. Blandt andet så har jeg en lærling i øjeblikket,
Og jeg har haft lærling, altså med lærling forstår man jo en person, som uddanner sig til et erhverv. Og det foregår i øjeblikket 100 uger med 40 timer om ugen. Og jeg har før haft norske lærlinge, hvor man har haft det samme, hvor man er 2,5 til 3 år i lære, fuld tid. Og så går man til svendeprøve, når man er færdig, og så består man forhåbentlig svendeprøven, og så får man et svendebrev, som vel hedder Gesell. Lærlinger og Gesellbrev. Ja. Men så det har vi slet ikke i Danmark. Det findes i andre lande. Det findes i Tyskland, hvor man går 3 år på den tyske kurveskole, og i Frankrig, hvor man går et 10 måneders grundkursus, og så kan man grene det ud i, så man specialiserer sig i forskellige typer af kurve. I Frankrig? I Frankrig, ja. Og ved du, det ser ud i flere lande? Altså i Letland har man også en mesterlæreruddannelse, men den var 5 år. I England har man efterhånden mange kurser. Der har man altså, jeg er ikke klar over, hvilken organisation det er, men der kan man også gå hos nogle forskellige læger i en periode, og så bliver man også gesell til sidst. I Polen er jeg lidt i tvivl, for de havde en skole i Polen, der er nedlagt nu, men der gik man også i 3 år og blev kurvemager. Men der interessen blev mindre og mindre, og så derfor er den desværre nedlagt. Italien er helt sort også, der interesserer man sig heller ikke for gamle håndværk mere. Det er lav status, og det har kurvemageri jo også haft heroppe. Altså, da jeg begyndte sådan at flette for alvor og var ude på markedet, så trådte folk jo et skridt væk, fordi de troede, jeg havde siddet i fængsel, for det var der, man flettede. Hvis man flettede kurve, så havde man i fængsel. Så de blev da overrasket over, at jeg var rimelig normal på det felt. Så om vi kommer in på det då, hur intresset har förändrats genom tiden. När sa du att du började ungefär? Jag begyndte alltså da jeg var 29, det er altså 40 år siden, 41. Och hur har intresset förändrats genom tiden, och hur ser det ut just nu för just kojflätning? Ja, altså det går opad. Det startede jo langsomt, men så kom der en periode, hvor folk ville have gamle håndværk, det skulle være råt, det skulle være naturligt, og folk begyndte at flette med bark, det har man aldrig set før ellers. Så er det sådan gået op og ned, og så er der i Danmark startet noget, der hedder en pileforening, som har 25 års jubilæum i år. Og den lever i bedste velgående med mange medlemmer og har mange arrangementer, pilefestivaler rundt omkring i landet, hvor folk kan komme og handle pil, købe kurve eller demonstrere deres håndværk. Lige nu synes jeg, det er stabilt i Danmark, og i Sverige har jeg indtryk af, at det går opad, for jeg har mange kurser i Sverige med ventelister. Så jeg tror, der er absolut håb for, at det bliver godt. At der kommer mange mennesker, som lærer at flette. Enten til bare husbehov, eller også kan tjene nogle penge på det. Pileflætning blev stort igen i slutningen af 70-tallet og begyndelsen af 80-tallet. Før det, der var det jo stort i 20'erne, 30'erne, 40'erne, 50'erne. Så gik det fuldstændig ned ad bakke. Blandt andet fordi man begyndte i Danmark at importere fra Asien. Og så døde der værksteder. Jeg tror, vi havde 300 værksteder i slutningen af 60-tallet, og det svandt ind til ganske få. Men før det har pileflætning jo altså langt tilbage i tiden. Sverige er jo berømt for at have verdens ældste pileflættede genstand. Den berømte ålemjerte rusen fra Malmø, som er 7.500 år gammel. Vi har også gamle ruser i Danmark, men de er 200 år yngre end de svenske. Ærgerligt nok. Rundt omkring i verden, der har man mange fund, når man kommer lidt op i årene. Det er svært at finde. Pil er jo ganske tynde, og når de ligger i jorden, så forgår de jo. Men her i Malmø har man jo været heldig, at den lå i sådan et gytjelag, som har bevaret pilene. Og andre steder i England har man fundet mange kurve fra det, der hedder romersk jernalder eller romertid. Super velbevarede kurve, hvor man tydeligt kan se alle teknikkerne. De kan være knust eller noget, man kan tælle, hvor mange piler der er brugt. Og det sjove er, at det har været, vi snakker jernalder omkring år 0 til det 3. århundrede, at teknikkerne har været næsten det samme. Altså man har altid lavet den samme type af bund, så har man lavet ganske lige op- og ned-kurve med forskellige mønstre på, meget kompliceret. Altså jeg skal virkelig tage mig sammen, hvis jeg skal lave kopier af de kurve. Og det er min store lyst, når jeg har tid til at prøve at gøre det, men det er virkelig svært. Dels er det nogle meget tynde pil, man har brugt. Altså pil er jo kendt, ja, tilbage til oldtidens stenalderen. Man har på en dansk stenalderboplads fundet 700 pilegrene liggende pænt bundet, som altså er høstet og ordnet, som sandsynligvis skal anvendes til enten kurve eller til åleruser. Og fra Rom har man en af de romerske forfattere, der i det 3. århundrede, tror jeg, der skriver om 400 forskellige piletyper, der findes rundt omkring i Romerriget.
Han har navne på dem, ligesom vi har navne på vores pil, den gule græker og den røde amerikaner. Og nogle pil er gode til den type kurve, nogle pil er gode til andre typer kurve. Men langt tilbage i tiden, der har det absolut altid været afbarket pil, man har anvendt, altså scarlet pil uden bark, fordi det holder bedre. Men der i slutningen af 70-tallet og begyndelsen af 80-tallet, der begyndte man at flette med bark, og det regnedes for virkelig, grønmopser kaldte man dem. Det er sådan et skældsord for folk, der fletter med bark på. Det er jo sådan noget, sigøjnerne gjorde, og så skyndte de sig væk igen, når de har solgt kurven, fordi den holder ikke så længe. Men der er kommet et kundegrundlag, og folk, som synes, at farver, det er virkelig noget. De kan jo sætte grønne pil, blå pil, sorte pil sammen, og det for nogen betyder det mere end selve kurven og teknikkerne. Jeg kan bedst lide at flette uden bark, fordi det er holdbart, så ved jeg, at det holder 100 år, når jeg har lavet det. Mm. Eller længere tid. Har du någon favoritmodell som är din bästa? Altså när det gäller för din flätning? Det er faktisk svært at sige. Altså fisketasker, dem kan jeg rigtig godt lide at lave. Så har jeg kan godt lide at lave de romerske kurve. Jeg er faktisk i gang med en her. Det er så en af de der rigtig komplicerede, som det bliver til. Den er fundet i Egypten, men det er en romersk militærlejr. Og den er lavet i alle de kendte teknikker, og så har den faktisk 2 forskellige farver. Først har man en skrå side, og så har man en lodret, og så har man de der bånd af kimning, hedder den her teknik. Det, der er irriterende, er, at den står på et museum i New York, og jeg har været der mange gange, og jeg har taget masser af billeder af den, men jeg ved ikke, hvordan bunden er lavet. Nu har jeg fået et kontakt til museet, så måske i næste uge, så får jeg lov til at se bunden på den kurve. Fordi det er the missing link. Simpelthen, jeg ved alt om, hvordan runde kurve så ud. Firkantet har man slet ikke endnu på romertid, men ovale bunden, jeg er så nysgerrig efter at se, hvordan de har lavet det. Det løser sig forhåbentlig. Mm. Men det her, det er sådan en af favoritterne, og så har jeg nogle lidt mere simple kurver, som jeg også vældig godt kan lide at lave. Lavet af super tynde pil. Altså derfor står der rundt omkring i vinduerne, der står der bitte små stumper. Når folk er færdige med en kurve, så klipper de spidserne af, og de bliver normalt brugt til at tænde op med, men den gemmer jeg til at lave de små kurver af. De er svært at dyrke, de små pil. Altså store pil er der masser af, men de der bitte små tynde pil, dem er der ikke så mange af. Jag får lite känslan av att du är som en sån här enmansorkester som spelar massa instrument samtidigt. Berätta hur din verksamhet ser ut. Det är liksom korgar och kurser och pil skickas. Altså jeg har jo en del kurser. Nu har jeg lige været i Sverige, men så har jeg også jo en produktion. Jeg har lige lavet 3 kurve, der skal til Chicago til et designfirma der, og 2 andre kurve til et andet designfirma, og så skal jeg til møde i New York her i næste uge med et andet designfirma, som gerne vil købe nogle af mine kurve. Vi skal bare blive enige om, hvad det skal være for nogle. Og så har jeg lånt, mange af de kurve, de har lånt ud til en filmproduktion om Karen Blixen, og de har før lånt kurve ud til nogle andre produktioner også. Jeg kan ikke huske, de film hed. Teaterproduktion har jeg også lavet en del kurve til. Og så en gang imellem, så skal jeg ned i værkstedet og skal lave noget værktøj. Jeg drejer svarver, træ, syleskafter, og jeg laver en del af træ også, fordi det synes jeg er sjovt. Garver skin og sådan noget. Vi får ta en tur i dit hus så du får visa oss. Ja, det kan vi göra senare. Ja. Mm. Men och det måste ju verkligen vara det här med logistiken, att få allt att funka, för pil måste ju blöt och när du reser över hela världen. Altså man skal have en god kalender. Ja. Fordi man skal jo hele tiden tænke frem, pil med bark skal ligge mindst 8 dage i vand. Så de skal være fremme til tiden. Og jeg har jo ikke bil eller kørekort, så det bliver noget med at sende det med posten eller med fragtmand ud i verden. Og så kommer jeg selv og åbner pakkerne og lægger det i vand til tiden, forhåbentlig. Så skal man kende bustiderne og togtiderne og flyvetiderne også, jo, når man ikke kører selv. Just det. Så odlar du pil også, eller hvor kommer pilen? Ja, jeg har en pilemark, det vil sige havde en pilemark indtil i år. Den var nu 22 år gammel, men den er blevet spist op af en lille dum bille, en skalbakker, der hedder Aspglansbakker. En lille, smuk, rød bille, men den startede sidste år, så spiste den fra toppen og ned, og jeg kunne bare se, hvordan pilen blev mindre og mindre, sortere og sortere. Til sidst, så var der kun sorte stubbe tilbage, som jeg nu kan gå og sparke op af jorden. Og jeg tror, det er slutningen på min piledyrkerkarriere. Og jeg tror, det er et tegn, altså, jeg orker ikke at starte igen,
fordi det tager 2-3 år, før det kommer i produktion. Så jeg tror bare, det er et tegn. Nu skal jeg slappe lidt mere af måske. Avveckla en del av det. Då köper du pil från Danmark, eller? Ja, jeg har lige været i Jylland og finde på et lager finde en masse pil. Det, så jeg får nogle paller hjem en gang imellem. Så har jeg købt fra Tyskland, men de kommer i virkeligheden fra Spanien, og jeg har også selv købt fra Spanien, men der skal man købe meget store partier, før det kan betale sig transportmæssigt. Så har jeg fået fra Frankrig, har jeg også fået noget rigtig, rigtig lækker pil. Der er jo i næste uge er der et kæmpe marked i Tyskland for dels kurvemager og pilefletter, alle mulige fletter, og der kommer mange og sælger pil og sælger kurve. Der kan komme i løbet af sådan en weekend, det er faktisk bare lørdag og søndag, kan der komme 30.000 besøgende, og folk de handler. Det er fuldstændig vildt at se kæmpe interesse for pileflætning og kurve i en lille by, der hedder Lichtenfels, og det er der, hvor den tyske kurveskole ligger. Og de elever kommer jo på besøg hos mig her i november måned, har jeg 3-årseleverne derfra, som skal på kursus hos mig. Så då har du et stort lager av pil? Ja, som du jeg har et rigtig stort lager. Altså her står lidt, men nede i laden har jeg rigtig meget pil, og på loftet har jeg endnu mere pil. Og der skal man også hele tiden være forud. Når man ved, når min egen pilemark er dårlig, så kan der være andre, som også er dårlige. Så man skal helst købe op i tide, inden priserne stiger for meget, fordi at der bliver mindre pil. Og jeg ved, at de polske pilemarker i år er nærmest ødelagt af tørke. Det er ikke fordi den polske pil er særlig interessant, men det viser lidt om, at det kan være sådan en Europa omsaggribende problem at skaffe pil, i hvert fald på grund af tørken. Men når du vel har den, så kan den holde sig længe, eller hur? Ja, jeg ved ikke hvor længe, men altså umiddelbart, jeg har pil, der er 30 år gammel i hvert fald, det er ikke noget problem. Og pil uden bark, tror jeg kan holde endnu længere tid, men pil med bark, der er den risiko, at der kommer mask, som lægger æg under barken, og så når man tager fat i pilen, så smuldrer den. Men det er ikke så almindeligt i pil uden bark, som står her, for eksempel. Jeg tror, det holder i hvert fald 5-10 år. Og jeg kan mærke, at jeg er lige ved at reparere en vugge, som er gammel, og der kan man jo bare putte vand på, og så kan man nærmest operere ind i de gamle, den som kurvemageren for 50, 60, 70 år siden har siddet og flettet, det kan jeg gå ind og reparere. Der er nogle af de her kurver, som er mere interessante end andre. Ja, den her kurv faktisk er altså primitiv, utrolig primitiv. Det er faktisk en engangsemballage. Den har været brugt til kirsebær. Kirsebærkurv kaldes det. Så man købte kirsebær, og så fik man simpelthen kurven med, når man købte kirsebærne op til 30'erne, 40'erne, 50'erne, har jeg hørt. Den er også fra et svensk loppemarked. Sverige er jo en guldgruppe, når det gælder at finde gamle kurve. Danmark har ikke rigtig nogen. Det her er en svensk kurve, også en tuppkori, er der folk, som kalder det. Altså man havde sin tuphane på dansk. Når man skulle på markedet og sælge sine høns, så havde man den i sådan en kurv som den her. Men den kunne også anvendes til andre ting. En førningskurv bliver den også kaldt, eller sendingskurv, når man skulle på gilde eller noget, så havde man den kurv med mad. Det er de her kurve, typisk svenske, men det sjove er, altså, at man vil sige typisk svensk, men i Polen vil man sige typisk polsk, og på Madeira vil man sige typisk Madeira. Men den her kurvs historie går helt tilbage til 1200-tallet i Venedig, så jeg kalder den faktisk en Venedig-kurv. Svensker vil kalde det en Arby-kurv, og englænder vil kalde det en Madeira-kurv. Men teknikken med at lave de der mange pil, som går rundt sådan her, den ser man på et relief på basilikaen i Venedig. Præcis det samme, faktisk som det her mønster er lavet. Så jeg køber sådan nogle, når jeg ser dem, for de falder jo i forkerte hænder. Jeg ved ikke, om folk de, som ved, hvilken kulturskat det er, sådan nogle kurve her. Det tager jo enormt lang tid, men man er vant til, at kurve, dem køber man i IKEA, det koster ikke særlig meget, så det er nok lavet på maskine. Men ingen kurve er lavet på maskine. Alle er håndlavet, og nogle tager jo enormt lang tid. Det her er jo også en spændende kurve, en Brigitte Bardot-kurve kalder man det, fordi den blev moderne i 50'erne, da Brigitte Bardot også var moderne og populær. Men dens historie går helt tilbage til 1200-tallet også,
som den kur, man brugte, når man skulle ofre dueunger i templet efter omskærelsen. Så valser man ned i templet med nogle dueunger, og der ser man den på flere religiøse malerier og glasmosaikker og altertavler, som den her kur. Men så forsvandt den, og så dukkede den op i 1951 på en udstilling i Skotland, hvor en kurvemager fra hebriderne fra The Isle of Skye havde den med. Og så blev den pludselig populær igen, fordi det var da en ny model, altså det var en gammel model, men man havde glemt den simpelthen. Så blev den ellers fremstillet i 10.000 eller mere eksemplarer op gennem 50-årene. Og til sidst så blev den altså så overpopulær, at den blev flettet i pettirør, så blev den flettet i pettirør, som blev spraymalet, og så blev den flettet i plastikstrimler, og så til sidst så blev den støbt i plastik. Jeg har et par stykker et eller andet sted her, som er støbt i plastik, men de er så grimme, at folk smider dem ud. Men alligevel, det fortæller en historie om en kurs genopliven og død til sidst. Det her, det er jo sådan en lille til små piger. Der er mange, jeg møder mange, der siger, øj, sådan havde vi, da vi var børn. Og så når man spørger, jamen, hvor er de henne? Ja, men den har vi kastet. Det er jo altså, det er jo forskrækkeligt simpelthen. Rejsekufferter. Der står jo på det store museum i New York, hvor indvandrerne kom ind til Ellis Island. Der står en masse af de der store kufferter, som folk havde med fra Europa, og så blev de taget i tolden, og så når folk skulle rejse videre med diligence, så havde de ikke plads til alle deres kufferter. Så det står altså i et kæmpe museum. Det var næsten et kurvemuseum, fordi der er rigtig, rigtig mange af dem på Ellis Island. Den her kur er også super interessant. Den kaldes jo alle kurves moder. Det er den på fransk hedder den en var, V-A-N. Og det sjove er, at svenskerne har beholdt ordet, det kaldes en vanne inden for landbruget. Og den bruger man jo, når kurven er tærsket, så kaster man det op i luften, og så griber man kernerne her, og avnerne flyver væk. Man står jo mellem de to døre. Det er derfor, det er en dørtærskel. Det er jo fordi, at man lavede gennemtræk mellem to døre i huset, og så kaster man op, avnerne flyver ud, og kernerne gemmer man her. Og det er et kæmpe arbejde. Den er lavet af pil, men den er også lavet af spåner af egetræ, som det er flettet på og så bøjet ned her. Den er jo næsten vandtæt simpelthen. Altså, jeg tror, der er 2-3 kurvemager i Frankrig, som kan lave den. Men man bruger dem jo ikke mere, så det går også tabt. Men det går også langt tilbage i tiden. Jeg har jo et fint lille værk herovre. Det er faktisk det originalsider fra Diderots leksikon, eller encyklopædi fra 1792. Jeg har fundet på et loppis i Paris i farver det hele, og man kan se, det er revet ud af en original bog. Og det var pakket ind i en lille plastikpose, hvor der bare stod vaneri, og mit franske rakte dog til, at jeg kunne forstå, at det havde noget med kurve at gøre. Og så jeg kiggede det der, fik et chok, for jeg har kun set det der som sort-hvid genoptryk af genoptryk af genoptryk, og nu får jeg pludselig originalbillederne her. Der ser man vandet her, og forskellige andre kurvetyper og værktøj herovre. Så de er rammet ind i guld nu. Nu står vi i laden her, hvor jeg har mit lager af tørre pil. Al pilen, der står her, er sorteret i længder fra 2 meter ned til 1,80, 1,60, 1,40, 1,20, bum bum, ned til cirka 40 cm. Selve tørringen foregår delvis udenfor, hvis vejret er godt, og ellers så kommer det her ind. Al høst starter i oktober, november, december måned. Vi skal helst være færdige før jul med at høste alle pilene, mens bladene har faldet af. Og efter jul, der starter saftstigningen jo, og så løsner barken sig. Så før jul får høstet pilene og sorteret dem, og så kommer de herind, dem som skal have været med bark. Men dem som skal være uden bark, som de her pil for eksempel, de skal stilles i vand, enten i en sø, eller i en spand, eller en mose, eller et eller andet, så der bare kommer vand sådan cirka herop til. Og så står pilen og hygger sig, indtil det bliver maj-juni måned, og så kan man flå barken af som en bananskrald, og så kommer den også til tørre og bliver sat indenfor. Der er en meget stor forskel på forberedelsestiden. Pil med bark skal ligge i hvert tilfælde 7, 8, 9 dage i vand, beroende på tykkelsen. De små her kunne nok godt nøjes med 5 dage. De helt store som dem her skal nok have måske 10 dage. Og det gør det noget mere besværligt at planlægge sit arbejde.
Hvorimod pil uden bark skal ligge 2 timer i vand, så er det faktisk klar til at flette med. Og det gør det noget nemmere. Og det her kan man, hvis ikke man får anvendt alt, så kan man tørre det igen og bløde det op igen. Det her kan man kun anvende én gang. Har det ligget i vand i 8 dage, så skal det anvendes i løbet af nogle dage. Det kan ikke anvendes igen, fordi at der går en forrådnelse i gang, som løsner barken, og så bliver den dels lugter den grimt, og dels bliver den slimet. Så det er ud med den. Så det kræver mere, at man ved, hvad man skal lave, når man skal lave arbejde med pil med bark. Men det, man får med bark, er jo de forskellige farver, som nogle personer elsker så meget. Den her grønlige pil her, helt over i det brune, og så den her, der nærmest er blå, som hedder dugpil, som bliver helt blå, fordi den indeholder et farvestof, som er det samme, som findes i blå blommer. Og den dufter fuldstændig sindssygt. Nu, når der kommer lidt varme på, den dufter af bittermandler eller marcipan, fordi det er det samme cyanid, som er i bittermandler, som er i den her blå farve. Og rådyrene er fuldstændig vilde med den, så den er svær at få til at gro, medmindre det er hegnet ind. Al min pil er hegnet ind, ellers så kunne man ikke have en mark i fred for rådyrene. Det står her, jeg ved ikke engang, jeg ved noget af det ældste deroppe, det med det blå bånd, det er fra høsten 98. Så det er gammelt, det er så 22 år gammelt. Og det er ganske fint at arbejde med stadigvæk, så jeg kender ikke, jeg har kun haft med pil at gøre i 40 år, og så lang tid holder det i hvert fald. Jeg har fået noget pil, som er ældre, så jeg ved ikke, hvad grænsen er. Selvfølgelig, alt materiale forgår jo med tiden. Jeg tror ikke, det kunne holde 200 år. 100 år måske, men 200 år, der tror jeg, at det bliver for dårligt. For det er jo etårige pil, det er jo ikke, der er jo ikke meget træ i sådan en pil her. Det er jo ikke som et bræt, som kan være 25 år gammel eller mere. Det pil her, er der jo mange, der tror, at det er jo ikke pil, det er jo pettirør eller rotting, men nej, det er det ikke. Pil har jo en tyk ende og en tynd ende, i modsætning til rotting, som måske også har en tynd og en tyk ende, men den er jo lang. Det bliver skåret af i 6 meter længder, men det kan blive 250 meter langt. Og det vokser i regnskoven lidt i Vietnam, men mest i Indonesien. Man kan knap nok købe det mere, fordi det er en regnskovsplante, så forsvinder det mere og mere. Så det jeg har her af rotting, det er noget, jeg lige har fået fra en skole, hvor der har ligget på lager i mange år. Og så skulle skolen nedlægges, og så spurgte jeg ville have det. Og det er jo guld, for man kan ikke købe det. Der er lavet et eksportforbud i Indonesien, som forhindrer, at vi kan købe det materialet i Europa. Og årsagen til, at man overhovedet ville købe det, er jo, at mange gamle spanskrørsmøbler fra 40'erne, 50'erne eller ældre, de skal jo repareres nu, og de skal jo gerne repareres med originalmaterialer, og det kan være ganske svært at få fat i. Så der går rygter om, at det er jo smuglere fra Vietnam, der smugler det over et eller andet stræde, så at få det ud af landet, og det er vældig dyrt. I gamle dage var det jo billigt, man lavede det som scouter og som, i skolen til sløjd, og på de gamle hjem, der sad jeg og lavede rottingsarbejder. Men det gør man ikke mere, for det er alt for dyrt. Pil er jo betydeligt billigere, og altså pil vokser jo overalt. Man tager en levende pil, sætter den i jorden, så har man et piltræ. De pil, der står uden for mit hus her, det er jo bare noget, jeg har sat i jorden. Og det er en af årsagerne til, at pil er så populært og har været så populært i mange år. Man kan jo, altså der er mange danske, der har en lille køkkenhave, så har de også bare 50 pil i haven, så har de til deres egen produktion. Det findes ikke, altså det er ikke så almindeligt i Sverige. I Danmark, altså rigtig mange har jo deres egne pil med, når de kommer på kursus, så jeg ikke skal sørge for pil. De første 100 personer, tror jeg, herhjemme, der dyrker pil til sig selv, men også en lille smule til salg. Der findes en anden type afbakkepil, som er lysebrun. Og det er noget, der forekommer ved, at man koger pilene. Den er simpelthen farvet med sin egen bark. Man putter nogle af de her bundter i vand, hvis jeg vil afbakke det her. Så koger jeg det i 8-10 timer, rigtig sådan simmerkoge. Så løsner barken sig på grund af varmen, og det farvestof, som findes i barken, går ind i pilen og farver den lysebrun. Når man så tager barken af, så har man en lysebrun pil. Og det er faktisk det, der er allermest almindeligt, når man køber kurve ude fra den store verden. Fordi det er lettere at lave. Det her pil kan man kun afbakke i maj-juni måned, nogle få dage, måske 14 dage.
Men det andet pil her, det kan man koge midt om vinteren, hvor man har andet at lave i marken. Så kan man koge det og afbakke det. Så det er faktisk billigere materiale. Og i hele taget er det her pil billigere end pil med bark. Det kan godt være, at kiloprisen er højere, men der er mange, mange flere pil i et kilo uden bark, end der er et kilo med bark. Plus det, at der ikke gør noget til spilde, fordi man bare kan gemme det igen og igen. Man kan nu også se her, at mange af pilene er ganske store. Måske kan man ikke fornemme det der, men de er større, end jeg er, mange af dem. Der findes ikke nogen pil, der er 120 overhovedet her. Det er den mest populære pilelængde overhovedet. Alle vil flette med 120 og 140. Og det udgør måske kun en tredjedel af høst rundt omkring. Så når man spørger dem rundt omkring, kan jeg købe noget 120? Nej, det er udsolgt for længst. Man skal have en bestilling et år frem i tiden faktisk. Og man kan ikke bare klippe af og sige, nå, nu er den blevet 120. Fordi spidsen af en stor pil, er ikke det samme som spidsen som en lille pil. Hvis jeg tog den her og sammenlignede tykkelserne fra toppen her, ligner de hinanden. Men hernede, der er den her store pil meget, meget tykkere og kraftigere. Plus det, at marven, den fylder meget, meget mere heroppe i spidsen. Marven er stort set lige tyk hele vejen op i pilen og udgør derfor heroppe en stor procent. Her, der er marven fra starten også lige tyk, men den er ganske lille marv i en lille pil. Så man kan ikke bare klippe bundstykket af store pil og sige, så nu har vi små pil. Det går ikke. Jeg må hellere få dem på plads igen. Sådan der. Ja. Jeg tog den her frem også, for det er jo også spanskrør. Så spanskrør er altså en palme. Den er jo massiv. Ikke som, der er mange, der kalder det bambus, forfærdeligt. Bambus er jo et græs, som er hult, ligesom ro og hvede og græs. Men spanskrør er en massiv stamme, kan man sige. Der består en masse rør, som transporterer vand op til toppen, og den kan altså blive vældig, vældig lang og hænger altså op i regnskovens top med bladene deroppe. Og når man høster den, så får man en skære dem af ned ved jorden, får man en elefant til at trække den ned, så den kommer til at ligge nede i bunden af regnskoven. Og der rådner barken, den grønne bark med masser af torne, den rådner væk, og så har man det her glatte, blanke materiale. Jeg tror, der er 200 arter af det. Noget af det bliver ganske tyndt, og noget af det bliver ganske tykt. Er det samme? Det samme, ja. Og der kan man så høvle overfladen af her i lange, lange strimler, tynde strimler, og det bruger man til stolesæder. Og indenunder har man så stadigvæk noget, som man også kalder rotting. På dansk kalder man det pettirør. Det her kalder man spanskrør, for det kommer fra spanskrørspalmen. Og det kan man ikke sådan lige bøje uden videre, uden det knækker. Det varmer man op. Man tager simpelthen en rigtig flamme og varmer her, og så har man lidt vand på, så ikke det bare begynder at brænde. Og så mens det er varmt, så bøjer man det over knæet eller over et andet skabelon, og så holder man det i den form, når det er tørt eller koldt, så holder det formen. Og det er det, man brugte til spanskrørsmøbler, som altså nogen kalder bambusmøbler. Man kan ikke bøje bambus, fordi det er hult, så knækker det.